fedt. Det er grineren. Vi har nået mega meget, så vi har nået 9 sange. Så I kan godt mærke, at der er fremskridt? Ja. Helt vildt. På hvilken måde? Det gør sygt stærkt. Det er hyggeligt socialt, og vi kommer fremad, og vi lærer 2 nye sange om dagen, og sådan noget. Det bliver bedre og bedre. Men hvordan er det så ikke at rigtig have en sanger? Det er lidt... Altså, Morten han synger jo fantastisk. Morten han synger skide godt, så jeg synes ikke det gør noget. Også fordi så skal vi ikke tage hensyn til det. Altså så er det bare orkestret der kan spille, og så kan sangen komme ind senere. Og det er egentlig skide irriterende, hvis man skal stå og spille noget, og så fordi sangen ikke fejler, så skal vi til at høre på det. Ja, okay. Hvilke forventninger har I til hele musicalperioden, hvor også med de andre dans og drama? Nok laver op for det, så altså, vi regner det lidt godt, og vi har også styr på det, som det vi spiller. Ja, jeg tror også, det er sygt godt. Vi er allerede kommet med hinanden, så det kommer til at blive godt. Hvordan er det så at være 2, der spiller på cello, og så være i begge akt sammen? Det er fedt. Vi hygger os. Ja, vi hygger os. Vi chiller. Det er mig, der får 6 stemmer. Nå, det er sgu da også mig. Jeg har sgu lige fået en. Hvordan synes du, det går med dansen? Det går meget godt. Altså, kan du mærke, der er fremskridt i det? Kommer I fremad? ja, det vi har allerede fået en del gjort i forhold til, at vi kun har haft 4 dage til et øve, så har vi allerede kommet i gang med 5 på, og 4 i dag kommer der en til. Så det er egentlig ret nice, synes jeg. Synes du, det er hårdt det her, eller er du vant til det? Altså, det er sådan... Det er hårdt, men på en god måde. Okay. Ja, vi danser jo fra 20 minutter i 10 om morgenen til et eller andet tidspunkt. Og man er øm over det hele, men det er dejligt. Altså, Hvilke forventninger har du til resten af musicalperioden? Jeg forventer bare, at de bliver godt. Sikke en nat. Først er kaptajnen, og så ham der. Gudskelov, de kom, mens vi gik der. Inspektør Dance. Var det dem, der skød? Vi så nogen, som lå i buskadset og skød efter et par fyre, som flygtede af krogen. Så åbnede vi også ild. Men han ligger der ikke. Yes. Ja, hvordan synes du, det går med drama? Og det? Jeg synes, det går fint nok. Der er ikke så meget at lave. Jeg har haft sådan rimelig meget fritid. Nå, okay. Føler du, at der er fremskridt i det, og Ja. de kommer fremad? Ja, der meget. Altså, jeg synes, at jeg havde regnet med, at da vi så kom herhen, at det så ville være sådan, at vi tog det sådan stille og roligt sådan her i starten, men stadigvæk fik meget at lave. Men det er faktisk vildt, altså jeg synes det er vildt så mange detaljer de allerede nu tænker på for noget og sådan noget. Og det overrasker mig, at sådan nogle fede kampscener der skal med i Skatø og sådan noget, det synes jeg er vildt fedt. Men hvad var dine forventninger inden du oplevede det? Havde du så nogle forventninger om hvordan det skulle være ellers end det bare skulle være lidt slap af? Havde du ikke forestillet dig at det skulle være så professionelt? Altså hvad tænker du på? Om jeg havde forestillet mig med, at det ville være hårdere? Jamen der skulle være løs krudt i pistolerne, og der skal være rigtig bange og... Nej, det havde jeg slet ikke forestillet mig. Altså, jeg fik også at vide, at vi skulle kæmpe rundt med sådan nogle rigtig svære og sådan noget. Og vi skal fægtetræning og alt muligt, og jeg havde overhovedet ikke troet, at der skulle gøres så meget ud af det. Hvad for nogle forventninger har du så til fremtiden? Ikke resten af musicalperioden? Jamen jeg forventer, at det bliver rigtig, rigtig fedt, fordi det kan jeg alligevel... Altså det kan jeg se, at det bliver. Så jeg regner med, at det bliver. Og så, jeg glæder mig sygt meget til premiere. Men det er også sørgeligt, når det er slut, men jeg forventer, at det bliver rigtig fedt. Hvordan forventer du så, at det kommer til at gå med dans og musik? Har du sådan også tænkt på det, om det skulle være fedt, eller? Jeg har ikke set så meget af dansen, og jeg har heller ikke hørt særlig meget af musikken. Men efter at jeg har hørt, at Morten, når han går og snakker om det, så synes jeg, at det lyder rigtig fedt, og også de andre musikere. Når de øver så meget hver eneste dag, og danserne øver så meget hver eneste dag.